Jeg vil gerne fortælle om uran og hvordan en fission den sker. Først vil jeg lige fortælle lidt om uran, fordi uran-235 den er i stand til at skabe en hurtigt udviklende kernereaktion, som jeg vil fortælle, hvad er bagefter. Eller lidt senere. Og det er netop den her egenskab der, som udnyttes i nogle kernevåben, som f.eks. en atombombe, eller nogle kernekræfter, som eller et atomkraftværk. Og en fission den sker ved, at man sender en neutron ind i en uran-235 kerne, og den her kerne den spaltes til to nye kerner, som man så kalder datterkerner. Og når det sker, så frigøres der en stor energi, som ligger i så stor en skala, at den er mange gange større end f.eks. andre kemiske reaktioner som forbrænding og eksplosion. Og når den her spaltning den sker, så udløser det også 3 neutroner. Og de 3 neutroner de flyver sig ud og kan så sætte en ny fission i gang hos en ny klump uran-235. Og så når den spaltes, så kommer der 3 nye neutroner ud, som så sætter en kædereaktion i gang. Kernereaktion eller kædereaktion. Og jeg har en lille video, jeg vil vise, som er mit projekt, så I kan se, hvordan en fission den sker.